Når du som elev møder din lærer for første gang, sker der noget interessant, rent psykologisk. Ifølge teorien om førstehåndsindtryk, også kendt som primacy-effekten, kan det første indtryk, vi danner, have en varig indflydelse på, hvordan vi mennesker ser og bedømmer hinanden. Så den første måned skal du bruge al din krudt på at være venlig, opmærksom, interesseret og engageret over for din nye lærer. Det vil påvirke hans eller hendes opfattelse af dig positivt. Det skaber ikke kun en god relation, men øger også chancerne markant for, at din lærer ser dine senere præstationer i et mere positivt lys. Og hvorfor så det? Jo, det hænger sammen med teorien om den såkaldte selvopfyldende profeti. Altså, hvis en lærer har en positiv forventning til en elev, så kan denne forventning påvirke lærerens adfærd. Læreren kan blive mere støttende og opmuntrende, hvilket igen motiverer dig som elev til at præstere bedre og dermed opnå bedre karakter. Så giv den gas med at gøre et godt indtryk og få nogle bedre karakterer.